Giv først, spørg bagefter. Der er altså ikke nogen, der kommer og kigger på din profil, bare fordi de sidder og keder sig. Folk de kommer ved dem, som de synes, der er tiltalende og inspirerende. At mennesker køber mennesker, at mennesker er inspireret af mennesker, at mennesker elsker historier, at mennesker elsker værdier, at mennesker, I kan høre, det handler om mennesker. Der er nogen, der ikke vil kunne fordrage jer. Og det er faktisk okay. For der vil være andre, der vil elske jer for det, I gør. Alle opslags første og fornemmeste opgave, og den må I gerne lige notere ned, det er at få folk til at stoppe op. Vi kan have skrevet verdens bedste indlæg, men hvis ikke folk de stopper op, så er næsten alt andet spildt, og det er virkelig træls. Jeg har altså også lavet masser af fejl. Jeg har også siddet i, hvad skal vi gøre? Jeg har også været der. Men jeg deler også min råd, fordi jeg vil have, at du ikke skal sidde der. Nu bliver det så bare ligesom betegnelsen for at sidde fast i opslag. Yes, og det spiller. Velkommen til alle jer, som der eventuelt kigger med, eller ingen, og i hvert fald så bare velkommen til Jonas. Tak. Tak. Den ypperste begejstring og den store energi og alting. Inden jeg prøver at fortælle jer, hvem det er, at ham, nu skal jeg se, jo det er den her side, ham Jonas, jeg har taget med, er, og nu ser han klogere ud, fordi han har taget briller på. Kunstig intelligens. Lige der. Det er troværdighedsbrillerne. Inden jeg fortæller så meget om Jonas og hvem det er, I er i selskab med, jeg vælger at totalt arrogant tro på, at I ved, hvem jeg er. Er der så nogen af jer, der måske, hvis nogen kigger med, kan sige, kan I høre os, kan I se os, spiller det, er I med, so to say. Det ser ud til, Mau siger det rigtigt, hej fra Skanderborg, okay, men fint nok, jamen vi er live i Skanderborg, så so much so good. Mega fedt. Så er det spørgsmål om resten det er med. Nå, tak for den, så ved vi i hvert fald, at så mig. Og okay, og vi er også i København, super. 2 byer, og det kører dejligt. Godt nok ikke vores egen byer. Alt spiller. Tak, Anders. Hej, Anders. Og tak, Katja. Nu er I mange der på, okay, jeg tror på, at det kører. Ej, hvor dejligt. Tak for jer. Tak. Nu ved vi, at det spiller, og vi ved, at det ruller, og vi kan snakke. Inden at... hvor sød, I sidder bare og skriver. Hvor er I kærlige. Inden at vi tager så meget fat på emnet, hvad vi skal høre om, hvad det vi skal snakke om, så får I lige lov til at hilse her på Jonas, en god kammerat, som jeg har taget med ind i studiet. Det er du i hvert fald nu kan du skrive det på dit CV, kammerat med. Ja, endelig. Ja. Det ved jeg ikke før. Jonas, vil du ikke lige prøve sådan kort at fortælle folk, hvem er du, og hvad belæg har du lige for at snakke om noget kreativitet? Og så må du gerne lige stille op på noget hest. Jeg tror ikke, jeg har så meget belæg for det som alle mulige andre. Jeg bare prøver at klare sig i kommunikationsbranchen på den måde, udover at det belæg, jeg synes, jeg har, det er der også mange andre, der har. Jeg har været med i lang tid. Jeg har arbejdet med det i lang tid. Og på mange områder og på mange niveauer i virksomheder, og både for store og for små. Jeg har for 14-15 år siden startet et bureau, et reklamebureau, der hedder Camp ARK. Som laver ret mange fede videoer. Ja, tak. Hvor det er meget vigtigt for os, at det vi laver er kreativt. Det er jo ikke specielt, det er der mange andre, som det er vigtigt for. Jeg har bare beskæftiget mig meget med det, jeg går meget op i det, og bilder mig ind, at jeg kan som regel hjælpe folk med at blive en lille smule bedre til det. Jeg har holdt oplæg også og gør det lidt omkring det for forskellige marketingafdelinger i store danske virksomheder, også der er internationale afdelinger, hvordan de laver bedre content, hvordan de kan nærme sig det kreative mere, så det passer til dem. Så jeg laver lige den velfortjente pitch for Jonas, som du er alt for ydmyg til at lave lige nu, kan jeg sådan lidt fornemme. Jonas er ret badass til det her med kreativiteten. Han er den der sådan lidt irriterende gummibold, man ikke helt ved, hvad man skal med i et lokale, men lige snart nogen siger,
er der nogen, der har en idé, så er han bolden der, boing, og så hopper han ind med et eller andet, hvor vi andre tænkte, okay, where did that come from? Og lige pludselig står man med noget af det her såkaldte innovative, noget med kant osv. Og han er, som sagt, founder for Campfire og Co. Og hvis du er gået glip af de post-reklamer, videoer, noget I har lavet, det er bundseriøst en kæmpe fornøjelse at sidde og se det, I laver inde på LinkedIn, fordi det virker, det er sjovt, det er anderledes, og det er meget kreativt. Tak. Det var en god intro. Skal jeg skulle øve mig lidt? Ja, så skal du øve dig lidt. Jeg får lige et enkelt spørgsmål, jeg tillader mig at svare på. Optager I? Ja. Det her det er optaget, hvis I har linket ind til den her side, så spiller I vil altid kunne finde det frem igen. Nå, og jeg kan også se, at I er flere, der sidder og skriver, at I er med for Horsens, og I er med for Roskilde osv. Så med alt det sagt, nu ved I, hvem Jonas er. Jeg er Nana, I ved godt, hvem jeg er. Hvis I ikke ved det, så kig på min profil eller skriv og spørg. Så tager vi den for en anden dag. Men det, vi skal snakke om i dag, det er trommevirvel, kreativitet. Og til dem af jer, der har taget hækletøjet med, som er desværre skuffe at sige, det er ikke den slags kreativitet, vi skal arbejde med. I'm sorry. Det er netop det der kommunikationsværktøj. Hvordan bruger vi kreativt det at kommunikere? Og det er derfor, at Jonas han er med på banen. Så det bliver en dialog. Vi hiver Jonas i den varme stol. Det vil sige en stol, han har siddet på i et kvarter, så derfor så er den varm. Ja, ekstra varm. Ja, ekstra varm. Der sad en før os, så den er sådan rigtig... sådan... Toiletbrættet hjemme i hendes onkel. Ja, det der toiletbræt, man sådan lige kan mærke, den er varm. Er det fordi, den er meget moderne, eller? Nå, fri fornøjelse. Men med alt det sagt, den måde, det kommer til at foregå på i dag for jer, vi har nogle spørgsmål med, dem har I kunne se inde i beskrivelsen, som vi kommer til at køre igennem, hvordan vi snakker omkring kreativitet. Hvorfor er det så god en ting? Altså hvad er det, når vi mener kreativitet? Hvordan ser det ud i sådan synlighedsmarkedsføringsperspektiv? Hvorfor er det så svært at være kreativ? Hvorfor er det ikke bare, hvis nogen de siger, kan du ikke sige noget sjovt? Eller kan du ikke lave noget innovativt? Og man ikke bare har noget, man hiver op af en pose, og så siger, jo, jeg fandt den her nede i hjørnet, værsgo, det var måske en idé. Hvorfor er det svært? Og så også, hvad er det bedste, du selv kan gøre for at være kreativ? Og med det sagt, det er jo igen i forhold til, hvis du vil lave opslag, nyhedsbrev, videoer til dit netværk, målgruppe, kunder eller lignende, og har brug for at lave noget anderledes, har brug for at lave noget vildere. Så tager du kreativiteten frem, og når du skal have hjælp til det, så ser du den her live nu eller senere. Jeg får lyst til at sige noget, undskyld allerede til det, du siger, ja. Hvis det er okay med afbrydelsen her, med du havde en. Det er så sjovt, du spørger om det der med, hvorfor det er så svært, når der er nogen, der kommer og lige beder om det. Nu ved jeg ikke, hvor mange der kigger. Det kan jeg ikke se, og jeg har ikke prøvet at lave en LinkedIn Live før overhovedet. Men jeg kunne forestille mig, at mange af dem, der sidder og nu stiger ud i intetheden, var lige ved at sige, de også selv arbejder med det. Og selv, ligesom, der er nogen, der forventer, at de laver noget. Og det er sindssygt hårdt arbejde. Og nogle af det, jeg plejer at sige til de afdelinger, jeg er ude i, det er, stop øjeblikkeligt med at have dårlig samvittighed, eller skamme over, ikke, at man ikke laver nok. Det er sindssygt hårdt arbejde at lave noget ud af ingenting, plejer jeg at sige. Altså, man sidder jo med vitterligt et blankt stykke papir nogle gange. Det er mega hårdt, og især hvis ens tanker er produktet, som det jo er, så ligner det jo heller ikke altid, man laver noget. Og hvis du ligesom prøver at læne det ind i sådan en protestantisk arbejdsetik om, at man skal kunne se, at man laver noget altid, så kan man godt føle sig, uproduktiv i andres øjne, og så også sine egne. Men i forhold til det med, at der er nogen, der spørger nogen om noget, spørger mig om noget, spørger jeg om noget, kan I ikke lige lave? Det spørgsmål, det er også et svar, fordi det fortæller om, hvordan de ser det. Dem, der beder jer om at lave noget, kan I lige lave noget kreativt? Nej, det er et arbejde. Selvfølgelig, jo længere tid man har lavet det, jo hurtigere kan man, levere noget gangbart. Hive noget ud. Det er vi faktisk holdt op med at sige hernede, ikke på min foranledning, men en af de andre creative directors, som sagde, stop med at sige det der med, at vi hiver noget ud af røven. Fordi det er ikke det, vi gør. Det kan godt være, at vi laver noget hurtigt, men vi kan kun lave det så hurtigt, fordi vi har gjort det mange gange. Vi kender strukturerne i det arbejde, vi ved, hvordan vi udkommer med noget. Yep. Så lad være med at tale ned til det.
Og det er også lidt derfor, jeg plejer at sige, hey, det er svært, det I laver. Det er ikke svært at finde på noget. Det er svært at finde på noget, der giver mening. Altså, Exactly. det kommer jeg også til. Du hopper lidt fremad i vores tidsplan, men det er også helt okay i forhold til vores spørgsmål. Jeg har nemlig det første spørgsmål, jeg gerne vil køre af, og inden jeg får sagt den, så vil jeg lige smide dig, der sidder og kigger med, et ansvar over på dig. Jeg ved ikke, hvor mange der kigger med. Jeg synes, jeg prøver at få det til at virke, men jeg kan ikke se. Dig, der kigger med, kan måske se det. Der er sådan heroppe, et eller andet sted, vil du kunne se et tal, hvor mange der kigger med. Så du ved det. Du ved mere end os her. Hvis der er noget af det, Jonas eller jeg siger, som ikke giver mening, så må I altså gerne byde ind. Hvad betyder det, eller hvad mente du med? Eller hvis der er noget, som I synes, det er for ukonkret, det er for uspecifikt, så må I gerne gå os på klingen, og så sige, kan I godt gøre det lidt bedre? Kan I gøre det lidt skarpere, eller kan I sige det på en anden måde? Det ansvar vil vi gerne lægge over på jer. I må også gerne gøre det lige så meget den anden vej, og så sige, det giver super god mening. Det her, det er dejligt, det fungerer. Og nu er I søde, og så skriver I og siger, hvor mange der kigger med, og I siger 57, 55 og 57. Så må der være nogen, der har tænkt, det var ikke godt, det hun sagde, og hoppede af, og så var der andre, der tænkte, jeg skal se med. Hvor mange plejer der at være med på de her live? Plejer der at være mange med på din live? Hvor mange vildt forskelligt. Vildt forskelligt. Jeg kan ikke huske, hvad min rekord er på, hvor mange der kigger med live, men det kan jeg finde ud af. Nå. Sig det bagefter, så jeg ikke skal skamme over, der er 55. Det er helt klart det højeste tal nogensinde. Fedt. Sådan. Nå. Vi tager fat på første spørgsmål, det som ligesom sætter meget rammen. Og det er meget det her med, hvordan, så at sige, ikke så meget, hvorfor det er svært, og hvad man kan gøre, men meget, altså, hvis jeg skal være den grove, og så sige kreativitet, og hvad så, ikke også? Hvorfor er det så godt for synlighed og markedsføring? Og det er specielt, hvis man sidder derovre, det kan jeg godt forestille mig, det er en kollega, der er uforstående og sidder sådan lidt, men har du ikke bare noget data, du kan hive ud, og så arbejde ud fra? Eller kan du ikke spørge noget AI, og så kan du køre den derfra? Så med alt det, som jeg har sagt, Jonas, kreativitet, hvordan er det blevet det bedste synligheds- og markedsføringshack? For det kan jeg huske, du sagde til mig. Har jeg virkelig sagt det? Ja, det sagde du til vores samtale. Jeg tror, det tror jeg altid, det har været. Fordi? Altså, jamen på grund af konkurrence. Hvis man skal gå langt tilbage, har det nok altid været sådan, i konkurrencefordele i livet, i naturen, advarselsfarver og alt sådan noget, uden at jeg skal blive totalt biolog eller zoolog på den. Men der, hvor det virkelig tager fart, tænker jeg, i marketingverdenen, er nok i halen af, hvad skal man sige, det postindustrielle, når man ligesom, hvis vi skal begynde at gå universitet på den, jo flere produkter der er, jo flere lignende produkter der er, jo flere tekniske attributter ved produkterne, der er ens. Hvad skal man sige, det store USP-biluheld, hvis man kan sige det sådan, som jo var fra 50'erne og 60'erne, der handler om, hvis du bare siger dit produkts fortræffeligheder, jamen, så skal du nok sælge det til nogen. Problemet er, eller der, hvor vi kommer ind i billedet som branche, tænker jeg, biler kan starte, sodavand slukker tørsten. Altså, der er ligesom, når de tekniske ting ligesom når et leje, hvor det, de skiller sig ud på, er så lidt, hvad skal man så sige for at være dem, der bliver valgt? Og så begyndte man nok mere at kigge over i nogle mere emotionelle attributter, hvis man kan sige det sådan. Når jeg siger attributter, det lyder klodset, som koldbøttet på en eller anden måde, men det er ligesom den skole, jeg er vokset op i, at der er tekniske og emotionelle, og der er en brandladder, hvor man kan tale om starter hver gang, eller får det til at føle som en time lord, når du kører i den, hvis man ligesom skulle lave et spænd. Så jeg tror egentlig ikke, det er ikke en ny ting. Jeg har lige læst noget om en bog, der hedder Why Does the Peddler Sing? Og en peddler er en gammel gadesælger. Dørsælger, der gik fra dør til dør, og helt sådan fra Shakespeares tid-agtigt, sikkert også længere tilbage. De sang, de havde tit noget musik med, fordi de havde en idé om, at du kan ikke kede folk til at købe noget. Du skal gøre folk mentalt imødekommende eller available. Selvfølgelig skal man sælge noget, men med købet for øje. Så
Hvordan gør man opmærksom på sig selv? Jamen, hvordan skaber du en god stemning? Hvordan skaber man sympati og accept for de budskaber, man vil levere? Så jeg tænker, det gør man ved at, ja, det er nok hvorfor, men hvordan man gør det. Og du stopper mig egentlig, fordi Men hvis vi sætter det op sådan lidt hårdt, de der 2 biler, som igen har alle sammen, i hvert fald 2 eller 3, eller whatever mange biler. De har alle sammen 4 hjul, og de har alle sammen x antal døre, og de har alle sammen en motor, og min svigerfar som mekaniker ville fortælle mig, at der er kæmpe forskel, men for mig, der er forskel på, at den ene er hvid, og den anden er grøn. That's about it. Yeah. Men hvordan kommer, når vi så siger kreativiteten, vi kan jo netop, som du siger, så lister vi op, og så siger, jamen, den har 4 døre, og den har faktisk 5, for der er også et bagrum. Ja, okay, fint nok. Den har 5 døre, og den har 4 hjul, og den har alle de her ting. Nu har du talt alt mit rationelle jeg, hele min kloge hjerne med al min overvejenhed og beslutsomhed og sådan noget. Og hvordan kommer kreativiteten så ind der, når man sidder der og kigger på de her forskellige biler? Hvordan ser det så lige ud? Al kommunikationsplanlægning starter typisk med målgruppen. Hvorfor skulle den her person, XY, gide at købe den her bil? Ja. Og det skal man så have en masse viden om. Fordi det er lidt der, hvor kreativiteten, og jeg tror også der, hvor den kan begynde at blive svær. Jeg tror, de fleste, de kan finde på noget rimelig nemt. De kan gøre noget anderledes, de kan bryde en konvention, eller hvis ligesom der hvor det bliver svært, det er at få det til at give mening i forhold til, hvad vi vil opnå. Jeg tror, det er der, det adskiller sig fra kunst også. Altså kunst skal jo ligesom stille spørgsmål. Ja. Det vi laver skal give nogle svar. Kunst er totalt ubrugeligt. Det vi skal, altså forskel på personlig kunst og corporate kommunikation. Ja. Men vi er måske lidt mellem de 2 floder, hvis man kan sige det sådan, at vi skal kunne finde på et eller andet, men det er jo ikke en sjov hat, vi bare putter på bilen. Altså kun kreativitet, det er bare kunst. Eller det er en klovnenæse. Ja. Det skal ligesom have noget retning, og det skal give mening, og det skal resonere med dem, der skal holde spejl op foran de folk, der kigger på det. Man skal ligesom synes, det er meget, det her, det giver en klangbund i mig, der gør, at jeg bliver interesseret i noget, så alle kan finde på et eller andet sjovt. De svære, og det jeg synes som bureauer, de fleste bureauer er rigtig, rigtig gode til, det er at give det retning, og give det mening, altså mening, fordi hvorfor kigger jeg på det her? Hvad er det, I ved mig? Hvilket indtryk skal vi efterlade her? Det synes jeg er det svære, fordi alle kan, altså alle markeder og alle ting, tænker jeg også lidt i livet, og nu kommer nok det der med, at nu bliver det for ukonkret. Det er jo ligesom en balance, eller et leje på en eller anden måde, som vi i branchen kalder konventioner. Hvordan taler vi om det her? Hvad lover vi hinanden i kommunikationen? Altså, der findes måske 5 bilreklamer i verden. Design eller ydeevne, eller hvor man viser flot natur. Der er nogle forskellige måder, man går på. Ja, det er altså og jeg tænker, det kreative skal ligesom være kreativt af en grund, så man kan sige, kan vi bryde de her konventioner af nogle grunde? Og hvordan gør vi det? Og det kan man jo gøre på mange måder. Dorte smider faktisk lige en bold op her. Det handler vel om at spille på følelser? Ja, det synes jeg i høj grad, det gør. Og hvordan er det så det? Nu får du jo så lov til at stå på mål for, hvad Dorte siger. Jamen, det vil jeg rigtig gerne. Det synes jeg, det handler om. Og jeg hader, når folk især begynder sådan at sige, at vi skal lave et hard sell eller et soft sell. Eller der kommer nogen og siger, at det her det er transaktionsmarkedsføring. Det skal bare være billigt eller whatever. Men billigt fremtryller også en følelse i en. At man ikke snyder sig selv, at man har gjort en god deal. At det løser ens problem, at du ikke har ret mange penge. Et godt eksempel på at gøre noget billigt meget følelsesmæssigt, eller tale ind i en større sammenhæng, synes jeg, og det er ikke os, der har lavet det. Den Netto-reklame, som alle kender, fordi det er hårdt at tjene penge. Der er masser af steder, du kan købe billige varer. Ja. Supermarkedskæder er super relevante. De har gode produkter, de ligger overalt, de er pris. Dem er der mange af. De laver meget lidt. Så der har siddet nogen et eller andet sted og tænkt, det er også for ikke at lave skamløs selvpromovering. Jeg kunne have taget nogle af vores eksempler også, men ja, jamen, det er fedt. Jeg har haft en samtale om,
Og det er der, jeg synes, det kreative er sjovt. Det vil jeg godt lige lave en note på og vende tilbage til. Jeg skriver lige. Hvorfor det er fedt, at vi er billige? Jamen, det er billigt, fordi at, så kan man få flere varer. Men hvorfor er det fedt? Jamen, så får du flere. Det er sådan en laddering-proces, hvor man bliver ved med at stille spørgsmål, indtil der er en eller anden, der har sagt, jamen, fordi det skulle da hårdt at tjene penge. Og så er der nogle andre, der har sagt, det lyder sgu da meget godt, det der. Så der er noget i det. Og det sjove ved det kreative og det kreative strategiske, der er ikke én rigtig måde at gøre det på. Det er dit job at vælge én, og så få den til at fungere. Den synes jeg er vigtig, Jonas, at der ikke er én, fordi... Det er jo vores job, der er ikke kun én rigtig måde at gøre det på. Det er, hvad vi vælger med vores smag og vores erfaring og personlighed, fordi det kreative er subjektivt. Ja. Helt vildt subjektivt. Men hvis man finder noget, man ligesom kan være enige om, at det er der noget i. Det her kan vi se os selv i, og vi kan se os selv blive set i det af andre. Det kan vi være i som brand. Okay, så lad os prøve det. Og det er følelserne, det er at gøre noget billigt, meningsfuldt. Fordi det er hårdt at tjene penge, det er da relaterbart. Det er også et af de billige discount-supermarkeder, og det taler rigtig godt ind i, hvorfor man skulle bruge det, plus det. Der er noget sådan bundesnuhed over det på en eller anden måde, samtidig med, at det også er lidt lidelsesfuldt på en eller anden måde, men ironisk. Og hvis jeg skal snurre den her tilbage, og så sige, at det var jo egentlig lidt et kommunikationsværktøj, du lige smed på banen her, og så sige, jamen en kreativ proces, når man siger, vi skal lave et eller andet kreativt, den kan starte med, og det i det kommercielle, og sige, hvad er det vores produkt, det kan? Jamen, fint nok, eller hvad er vores gode argument for vores produkt? Det er billigt. Og så blive ved med at spørge, hvorfor, indtil vi ender ved en eller anden form for enten følelse, eller noget relaterbart, eller der, hvor det måske ligefrem bliver skørt, eller bare meget menneskeligt. Ja, det svære er også, eller det hårde er, at ture og blive i det mellemrum mellem det spørgsmål, man ligesom vil, usikkerheden, ikke at have den nu, det er frygteligt. Det er ligesom dem, der er i dårlige situationer, dem, der kan udholde ubehaget længst. Ja. De vinder typisk. Det er mere en røvhul ting. Det var ikke så meget det, men... Nej, det er rigtigt. Undskyld. Men det er rigtigt, fordi det passer også på min nu bliver det også selvpromovering. På mine egne kurser, så nogle gange, når folk de spiller en bold op, og jeg står sådan lidt, der er et eller andet her. Jeg ved fandme ikke, hvad det er, men der er et eller andet her. Så nogle gange, så siger folk, vi kan også tage et andet eksempel. Vi kan også arbejde med en anden idé. Så siger jeg, nej, jeg tror, vi skal blive ved. Jeg har ikke svaret endnu, men lad os lige prøve lidt mere. Og jeg kan mærke, hele rummet er sådan helt, jamen selv kaptajnen ved ikke, hvor fanden vi skal hen. Hvad sker der, ikke også? Men det er lidt jobbet i det, og det er lidt det hårde, og det er også lidt faktisk for at vende tilbage til, hvis der er nogen, der siger, hey, kan du ikke lige lave? Ja. Så er det godt. Og så bliver man sådan lidt, nej, vi skal lave noget, den person godt kan lide. Vi skal lave noget hurtigt, vi skal lave noget. Men at se det som et arbejde, at have en samtale, eller hvis du er alene om det, have en selvsamtale om, hvad kunne være gangbart her? Hvad synes vi kunne være fedt her? Så blive i det. Ja. Omvendt skal man jo så også være færdig. Vi sælger jo timer. Og når folk tit spørger, hvad inspirerede jeg til dit og dat? Det gjorde Deadline. Ja. Det gjorde det også. Men det er jo også for virkeligheden for rigtig mange andre, der er det stadigvæk okay, men vi kan godt sidde her og være i en boble, men på et eller andet tidspunkt, så skal der skrives et opslag, eller der skal laves et nyhedsbrev, eller der skal i jeres tilfælde lave en hel video, ikke? Ja. Jeg spiller lige Mohammed på banen. Han skriver, vi vil også mere tilbøjelige til at huske information, der har gjort et emotionelt indtryk på os. Og det er en sjov vending, han bruger her nemlig. Cool. At vi er tilbøjelige til at huske. Tak skal I have. Fuck, det er varmt, undskyld. Så er det nu, du skynder at sige et eller andet vigtigt, fordi så husker vi den information bedre. Kan vi vende tilbage til Mohammeds spørgsmål? Jeg bliver lidt kæft fra de åndsvære. Har du ikke selv været med til at ansætte dem? Jo, det er fra åndsvære. Ja, det er lidt ligesom at sige, når ens børn, de er træls sådan lidt, er dine egne børn? Nå. Ja. Det er meget enig i. Det er faktisk det, det er det, vi meget arbejder med. Vi har mange KPI'er, men vi plejer som udgangspunkt at starte med at sige også data. Key point indicator. Ja. Tak. Hvor vi siger, i stedet for at kigge på tallene først,
bare fordi der er 80.000, der har haft øjne på det, du har lavet, eller mediebureauet siger, wow, det betyder ikke, at du ligesom har lavet et emotionelt aftryk. Vi vil hellere lave en mega nice ting, hvor folk siger, wow. Og måden vi arbejder med det på, det er, at vi siger, hvad vil vi godt have nogen, de skal sige til deres partner, eller ven, eller whatever, når de har set kommunikationen. Ja. Det giver et pejlemærke, vil sige, hold da kæft, det var lige godt satans, eller har du set, at de har gjort sådan og sådan derovre, eller noget, man fortæller om, fordi du husker ikke noget nødvendigvis, bare fordi du har set det mange gange. Jo, det gør man, hvis du har budget til det, så giver det mening at tæppe på dem. Det er okay, men det er sjældent, at folk de har budgetter til det, plus det er ikke ret elegant. Det efterlader et kedeligt indtryk. Det er ligesom at nakke nogen til noget, ikke at plage nogen. Det er meget bedre at være elegant og gå tættere på, synes jeg. Undskyld, jeg spiller lige bold op, fordi du tager den helt naturligt over, nemlig til det næste spørgsmål. At jamen, hvis vi gerne vil efterlade det her indtryk, vi vil gerne, at folk de kan huske det, at de snakker om det. At når de har set en live, de siger, at det var egentlig skide godt, det var lidt mærkeligt, at han havde nogle kolleger, der kom ind med en hjort, og de havde skimasker på. Men altså, det var en okay live. Det tager det ligesom over. Ja. Det tager ligesom over til det næste spørgsmål. Nu prøver jeg selv lige at holde den. Hvorfor er det så svært, når vi ved, at her er målet? Her er de her, jamen vi skal lave det der, det skøre, det som folk de har lyst til at dele, det som folk de har lyst til at fortælle om til aftensmaden, det som virkelig gør et indtryk, eller noget som man kigger nærmest, fordi man ved, man bliver emotionel over det. Hvorfor er det svært? Det er svært, fordi at den der mening, igen, det er ikke, altså hvis det havde været et møde, der handlede om noget andet end kreativitet, så havde jeg heller ikke sikker på, at de var kommet ind på den måde. Så de måske har tænker du ikke? Det er et dårligt eksempel. Men de fleste af dem, jeg arbejder med, jo større marketingafdelingerne bliver, jo mere bange bliver de også for at gøre noget forkert. Jo mere altså autoriteter er tit bange for det kreative, fordi man føler måske, at det er svært at styre. Ja. Eller måske kan nogen ikke lide det. Der kommer rigtig mange ind og siger, vi så I lavede noget af det og det og det. Kunne I ikke lave noget, der ligner det? Vi vil godt have det udtryk. Men være den frække dreng i klassen. Eller vi vil godt have noget med kant. Yes, tak. Eller endnu værre. Vi vil godt have skabt awareness omkring hvidt bureau. Awareness er ligesom det, vi laver. That's what we do. Jeg har nogle eksempler med også i nogle af de oplæg, jeg laver, hvor du siger, men hey Simon, vi har lige fyret 1 million af på en ny marketingkampagne. Det gode er, ingen husker den. Så fejler vi jo. Altså, der er ikke nogen nogensinde, der gider de der ting. Så awareness, ja, men for hvad? Det svære er at i hvert fald i min stol, for kunderne, det er at få dem til at sige, at det er måske okay, at det er ikke alle, der kan lide det, man laver. Vigtig pointe. Der er ikke bygget ret mange statuer af komitéer, for eksempel. Så man kan sagtens teste noget ihjel, og gøre sådan, at alle kan lide det. Men altså, man bliver tydeligt nødt til at synes noget, før nogle andre kan synes noget om en. Og man bliver nødt til at vide rigtig meget om, hvad man godt ligesom vil opnå her. Så måske det, jeg hørte dig sige, for lige så smide det ud til dem, der kigger med, er det egentlig en vigtig ting, når man siger, nu skal vi være kreative i vores kommunikation, så måske et vigtigt punkt at så sige, hvem er vi egentlig okay med ikke kan lide os? Hvem vil vi være? Eller hvad vil vi være for hvem? Ja. Men det er svært at være kreativ på en kommerciel måde, fordi du får nogle rammer at være kreativ indenfor. For at være rigtig dygtig kreativ, efter min mening, skal man have nogle rammer og lave det indenfor og styre det indenfor. Men de rammer bestemmer man ikke altid selv. Det bliver meget sådan kliché at sige, men det kræver også, at det er svært, fordi at mange er bange. Hvad tror du, de er bange for? For at sige noget dumt. Tak. Du skal have ret stor intimitet og tillid i et kreativt team, og vide, at det er all right at komme til at sige noget fuldstændig åndssvagt. Altså pinligt åndssvagt. Men det er det ikke. Altså, det kræver noget tillid. Plus, det svære er også jeg føler, jeg gentager mig selv lidt, men gør det brugeligt. Ikke bare lave noget sjovt for sjovens skyld, men at det bliver et håndtag, at det bliver et skaft til at få folk til at gøre, eller tænke og føle det, vi gerne vil have dem til. Og det gør man jo ikke bare ved at putte en sjov hat på. Apropos. Synes jeg.
Ja. Det er Lars. Hej Lars. Jamen, det er fedt. Nu smider jeg så lige bolden ud til jer andre, fordi du siger egentlig noget, så jeg skal være sikker på, at det rammer også dem, der kigger med. Du siger det her med, jamen hvis man er i et team, og man sidder og arbejder med det her kreativt, jer der kigger med, at mange af jer, har I nogen at sidde, og nu tænker jeg meget, hvis I sidder med det kommunikative, sidder I sammen med andre og har den her kreative proces, eller er den kreative proces inde i jeres hoved, måske i stedet for, fordi det er jo måske en anden måde at... Altså det her med at sige, okay, jamen, man skal selv turde sige den dumme idé, den føler man i hvert fald, den dumme idé højt, men når man sidder alene, så faktisk give den samme accept. Så jer, der kigger med, det kan også bare være I med, fordi I tænker, det kunne være hyggeligt. Er I meget sammen med andre i det her kreativ, eller er I for jer selv? Og det kan godt være, at du kigger med, fordi du tænker, jamen jeg arbejder ikke med kommunikation, jeg vil bare gerne kunne lave lidt opslag, eller jeg vil egentlig gerne kunne give noget til mit netværk, eller du arbejder i kommunikation. Og nu ved jeg, at der går lidt tid fra jeg spørger om det her, til I svarer, og det kan også være, at I er ude at hente kaffe imens, og så er det helt fint. Men hvis jeg så smider bolden over til dig alligevel, Jonas, bare for at dække den ind. Hvis nu man sidder for sig selv, så hele det her, hvorfor er det så svært, de der... Nu stempler jeg dem dumme idéer, for det er det, vi mange gange selv føler, de er, og det er de jo ikke. Hvad er det så, altså, hvad skal vi gøre ved dem? De der dumme idéer, der hopper op. Altså, jeg tænker, man skal finde, det er meget let for mig at sige, men man skal ligesom finde et sted, der anerkender styrken i at være kreativ, og nogen, som ser det som et arbejde. Og ikke noget, du siger, kan du ikke lige skrive de her 3 ord, det kan da ikke gå hurtigt. Og sagde, men jeg havde ikke, hvorfor har du aldrig været så meget tekst, men jeg havde ikke tid til at skrive det kortere, fordi det er svært. Det er en kompetence, ikke? Den er stjålet. Det ved jeg godt, men det er et godt citat alligevel. Er det ikke Mark Twain? Nogen, der ser det som en kompetence, nogen, der ser det som et arbejde. Find nogen, der griner med dig på en eller anden måde. Nu ved jeg godt, hvad gør man, når man er alene med det. Jeg kan godt lide at lave ting alene. Lave dem. Men så har jeg brug for at tale med nogen om det bagefter og sige, jeg har tænkt på, eller kunne det her være en idé? Og så skal man øve sig, tror jeg. Og jeg tror, man skal droppe, og jeg vil i hvert fald godt advare mod at se det som en videnskab. På mange måder er det noget, der, altså, man kan sagtens lave modeller for det. Det har vi selv. Vi har bureaumodeller, som vi viser kunderne som falsk tryghed på en eller anden måde at sige, sådan her gør vi, sådan her gør alle bureauer. Og det prøver vi da også at gøre. Men igen, nogle gange så er modellerne en lille smule en måde at forklare uindvidet om, hvordan man gør det bagefter. Hvordan lavede de? Se her, fase 1 gjorde vi sådan. Der er en rigtig måde at gøre det på. Men det er ikke altid, at kronologien er så... at kronologien ligesom giver mening på den måde. Nu kan jeg se, nu er der faktisk nogen, der byder ind og stiller spørgsmål, which is nice, og det er også nogle lange nogen. Og nu, fordi jeg ikke kan skrive en kommentar, men så spiller jeg mig selv først. Bruger lige sådan et trumf Uno-kort. Det findes der vist ikke, men det gør der nu. Jeg fik på et tidspunkt forklaret fra en, at det er egentlig svært, fordi at vores 2 hjernehalvdele, den ene den er enormt kritisk tænkende, og den anden den er den kreativt tænkende. Men det er rigtig svært at have dem i gang på samme tid. Og vores kritiske hjernehalvdel er enormt veltrænet, for vi bruger den hele tiden. Hvad er rationelt? Hvad er det rigtige valg? Er det nu en god idé, at vi skal have hotdogs til aftensmad? Måske vi skulle vælge noget med nogle grøntsager i stedet for. Den kritiske hjerne, den er i gang hele tiden. Men vores kreative hjerne, den får ikke, eller hjernehalvdel, får ikke tid og plads helt så meget, og derfor ikke en nær så trænet muskel. Så når man er i den der kreativitet, så bevidstheden om, at vores kreative side konstant bliver bombarderet af den kritiske, det betyder også, at det er meget svært at give den plads, og det er måske noget, vi skal prioritere langt højere end den kritiske del, fordi det er vi så veltrænet, og det er så nemt, og så bare at kvæle den anden hjernehalvdel. Så der er en lille smule videnskab, men det er jo ikke rigtig en... Det hjælper ikke så meget andet end at sige, prøv at give den lidt frihed. Jeg har arbejdet i det mellemrum. Jeg er en hybrid, forstået på den måde. Jeg er mellem det strategiske og kreative. Jeg er fra Handelshøjskolen i gamle dage, kommunikation.
men har altid arbejdet. Men det kan du ikke selv gå for? Nej, I'm sorry. Jeg straffede dem ved ikke at skrive mit speciale. Yes. Så kan de lære det. Men de der 2 ting har været godt for mig at kunne balancere imellem. Og jeg tror, man kan kun lave noget rigtig nice kreativt, hvis du også ligesom er klædt på til det. Så, og det er også lidt hvis man begynder at læse om kreativitet og interessere sig for det, at der er mange, der peger på, at man ligesom skal sætte sig så godt ind i det som muligt. Læs alt, hvad der er om det. Undersøg produktet. Køb det. Prøv det selv. Snak med nogen om det. Tænk over opgaven. Og så gå en tur. Det kan være sindssygt farligt for en selv og for ens idé om, hvordan man arbejder med det. Fordi man tænker, nej, nu ved jeg jo alt det her. Hvorfor kan jeg så ikke lave det? Men der er ligesom sådan en marinadefase på en eller anden måde, hvor man skal have lov til at gå og tænke over det. Ej, den kan jeg godt lide, det udtryk. Marinadefase. Ja. Det er et fedt udtryk. Det var lige det ord, jeg havde. Den bruger jeg. Og så ens underbevidsthed ligesom begynder at arbejde på det, og man skal også have noget input for ligesom at tænke noget nyt. Altså jeg har bunker og alt muligt med eksempler på, hvad kunne man gøre, og hvad kunne man... fordi jeg har været i branchen i lang tid, og det her greb, vil det virke her, og så videre, men det har virket meget for mig, og jeg smider lige, jeg kan høre det her, det er en af de her ting, den kan du fortsætte på, og det skal du også have lov til, men du skal bare have en retning. Jakob, han spørger nemlig, arbejder ud fra forskellige kundetyper, og er der forskel på, hvordan og hvornår der skrues op og ned for kreativiteten, ud fra hvem man kommunikerer til? Håber det giver mening. Jonas, giver det mening? Ja, hvis jeg forstod det rigtigt. Der er 2 spørgsmål, ikke? Jeg kan fortælle, at Jakob han er selv iværksætter og er enormt god til podcast. Jeg har haft et møde med ham i gang. Det er podcast Jakob, er det ikke ham? Det kan da være, du har mødt ham. Jeg mener faktisk, han var med til Linksom sidste gang. Og podcast, man kan jo se hans billede. Det er sådan, hvem er Jakob? Well. Ja, det eller så... Nej, ikke noget. Nej, til Jakobs... skru op og ned for kreativiteten, alt efter man kommunikerer til. Jeg vil hellere tage det første, om vi arbejder ud fra forskellige kundetyper. Okay. Vi undersøger selvfølgelig, hvad det er for nogle kunder, vi har med at gøre. Og prøver at have en fase 0 eller fase 1 i alle projekter, hvor vi taler igennem, hvem er vi for nogen, hver især. Hvordan kan vi passe ind i jeres marketingmæssige grammatik eller geometri, eller hvad fanden vi nu... Hvordan kan vi hjælpe jer bedst muligt? Vi er tit blevet valgt, på grund af noget kreativt. Så de ved godt lidt, hvem vi er, hvad vi godt kunne tænke os med dem, men vi har selvfølgelig en vurdering af, altså, vi gør jo heller ikke selv det, at vi er bare kreative for at være kreative. Det har et formål. Så det måden, vi går ind i forskellige kundetyper på, hvis det er rigtigt forstået, det er ligesom at lave en forventningsafstemning på, hvad har vi her. Hvis det er forstået på den anden måde, at kundetyper, det er ligesom af forskellige brancher eller kategorier, ja, så gør vi det også, så sætter vi os ind i, hvad er kategorien, eller hvad er branchen inden, hvad er konventionerne inden for det her, hvad er det, vi kan gøre noget ved her, vi kigger på konkurrenter, vi kigger på alt muligt, hvad kunne være spændende, og så spejler det op i, hvad er det, I godt vil have, hvorfor har vi den her samtale, plejer vi at spørge folk, hvorfor sidder vi inde i det her rum, snakker vi mål og formål, hvad skal vi snakke om, og hvem snakker vi til, altså det er sådan, klassisk briefing skema på kommunikationsopgaver, det kan vi måske også prøve, det kan vi måske eftersende, men mål og formål, hvorfor har vi samtalen, hvad vil vi gerne opnå, hvem er målgruppen, hvad elsker og hader de, hvad vil vi godt have dem til at tænke føleagtigt, budskab, stil og tone, og selvfølgelig medier, hvor skal vi udkomme, og så hvad koster det. Det er ligesom sådan, det skal vi helst lige være lidt enige om. Kreativiteten tilpasser vi, ud fra selvfølgelig, hvem man kommunikerer til. Og Mette hernede i Krog, som også er Creative Director, har en baggrund som antropolog, og interesserer sig sindssygt meget for mennesker og grupper og den slags. Så ja, vi tilpasser det. Fordi det kan lige så godt skræmme nogen væk. Altså, man kan kæmpe turn-off og være på en bestemt måde. Så ja, det arbejder vi meget med, og kommer til at arbejde meget mere fremover også. Jeg tænker også, kreativitet, det er jo også, det sagde du jo så ved start med, det er jo subjektivt. Og vildt forskel på, jamen, kreativitet, hvis man skal henvende sig til min mand, som er gamer og ingeniør og alle de her ting, kan godt lide både ting er simpelt og i system, men samtidig er også klassisk til svær og flammer, because dude. Folk de siger tit, at ingeniører er meget specielle. Alle de ingeniørfirmaer, jeg skal lige rette min stol, der ligger en mærkelig
Ligger der en hjort? De siger tit, men det er en meget speciel målgruppe. De reagerer kun på det tekniske. De kan godt. Men altså, hvis du tænker den en lille smule dybere, er det jo ikke rigtigt. Altså, du mener, der faktisk er et menneske bag ved at være ingeniør? Jeg ved ikke med din kæreste, men dem jeg kender, er der ikke. Man kan sige, hvad hvis man kunne ramme den følelse, som en ingeniør har, når han bare løser en mega nice opgave. Den fornemmelse, han får, eller den forløsning, det giver, eller altså det der med at skille det så meget ad, det kan så også godt være, at det er glæden ved noget teknisk, når det hele går op, men det er stadigvæk glæden ved det tekniske, og ikke kun det tekniske. Jeg tænker, at der er et menneskeproblem, eller en menneskeløsning på de fleste ligesom business-problemer, eller vi er jo mennesker, heldigvis. Præcis. Og desværre nogle gange. Men det var bare det der med, at kreativitet, det kan jo se vildt forskel. Altså, det er jo stadigvæk kreativt, men det er virkelig forskelligt, hvordan ser det ud. Noget relativt simpelt kan have været en stor kreativ proces at lave, og noget vildt fangende, sjovt og haha-lårklassende kan også have været en stor kreativ proces at lave. Men det er jo bare forskel på, hvordan ender kreativiteten med at se ud, hvordan ender kommunikationen i sidste ende. Altså, man kan jo i og for sig nok komme til at bruge mange af de samme værktøjer, kunne jeg forestille mig. Og næsten uden at du når at sige noget, fordi der var nemlig der er lige nogle små, det er som bemærkelsesdelt spørgsmål. Den velkendte marinadefave. Ja. Den kan både være frygtelig. Den kan være så frygtelig. Det kan være Nej, du skulle ikke kommentere på den, Jonas. Du skulle lade den her. Ja. Den er hård ved i. Maria havde nemlig også det var det helt tilbage til det her med sidder i et team, eller er vi for jer selv. Hun siger, hun sidder for sig selv, både fordel og ulemper. Det er rart at køre sit eget flow, men svært at få feedback på bagkant og tilpasse tingene bagefter. Og den vil jeg egentlig gerne smide over til dig, det her med, når man har lavet noget, og været inde i processen, og der så er nogen andre, der så dømmer og kommenterer på det. Hvad kommer de med, nu er vi jo nysgerrige? 10 kommentarer, så smider Jonas whatever det er, de kom med. Ja. Prøv at stille spørgsmål igen, fordi jeg bliver forvirret. Og nu gik min helt ud af fokus. Fuck. Det var det her med hvem man skal spare med og tale med. Ja. Skal du have en vokal? Nej, altså det kan være et problem. Det vil jeg godt, og det kan, faktisk kan det være helt vildt ensomt at være kreativ. Altså selvom nogle gange, når man har nogen at tale med også, det kan være mega svært. Fordi hvornår rammer du den? Hvornår er den rigtig? Og hvis du er den eneste, ligesom der ligesom skal stå på mål for det, og du skal præsentere det til nogle andre, så er det rigtig svært at argumentere for nogle gange, hvordan man er nået derhen. Hvorfor det ser ud, som det gør. Til det vil jeg sige, nogle af de bedste ting, tror jeg har lavet og været med til at lave, har folk på en måde også lidt været usikre på. Men vi plejer også nogle gange at sige, altså den bedste test, det er virkeligheden. Prøv det, og lad det komme ud og leve, og så sørg for, at du ikke får flak for at have lavet det, du har lavet. Fordi du sidder med det selv. Se om det flyver. Have tryghed i, at de ikke bruger det, din kreativitet og din forsøg som en kæp, de slår dig med oven i hovedet, hvis ikke lige det er, som det er. Det er ikke et... Eller hugger hånden af dig på en live, ikke også? Det er også... Ja, jeg ved ikke, hvad jeg gør. Jeg troede, du sagde, det travlt. Jeg skal i hvert fald hævne mig på en eller anden måde, det er helt sikkert. Men altså, jeg ved ikke, om det giver mening, det her. Jeg føler, at jeg snakker meget, meget på det med sit eget flow, og svært at få feedback på bagkant. Det værste... Nej, jeg synes egentlig, du havde en fair pointe, det her med, altså, hvem er det, man får feedback fra? Fordi virkeligheden er i sidste ende, that's where, det er jo der, man får testet, men hvor får man feedback fra? For det er ikke nødvendigvis hørt at faktisk sige, alle, der kommer til at give en god feedback. Jeg har et godt eksempel på, hvor jeg er rigtig dårlig.
Vi skulle lave en ret stor kampagne, og på bagkant skulle jeg se det. Normalt så skal jeg inddrages i forskellige faser af processen. Jeg så det fejlagtigt og en fredag, og vi skulle aflevere mandag. Den fredag skulle vi ud og lave noget sammen med hele firmaet. Vi havde været heldige, og det er nogle år siden, at få en gazelle. Vi skulle til noget gazellefest, så alle var sådan lidt op at køre. Ja. Jeg ser det der, og anerkender ikke tidspunktet, hvor jeg ser det. Der er ikke noget at gøre her. Så jeg siger, okay, hvordan kom det til at se sådan ud? Hvorfor har vi ikke gået videre med det her? Jeg begynder at give direction på og feedback mega på bagkant. Og hvad skal personen gøre? Ja. Hun er og var, hun arbejder et andet sted nu, vanvittigt dygtig. Hendes hjerne var en planet, og hun var pissegod, men jeg så det for sent. Vi går ud i byen og går til de der åndssvage fester, som er sådan nogle salgsmøder for banker. Og så pludselig så var hun gået. Og jeg tænker, okay. Og så finder jeg ud af, at mandagen hun faktisk var taget tilbage på kontoret og prøvede at rette det. Fordi jeg var en idiot, der havde sagt. Det bliver jeg rigtig ked af. Vi havde også en samtale om det bagefter, selvfølgelig. Men feedback på bagkant, det er noget af det værste. Fordi hvis du skal give noget feedback, så skal personen også have mulighed for at ændre noget. Og lave den og lytte til feedbacken. Så det bedste, jeg kunne have gjort der, det var at sagt, okay, jeg havde en dialog med en mentor-type, jeg har. Og han sagde, hvis det er det bedste, det kan godt være, at du ikke er enig i det, de kreative team har lavet. Men hvis de tror på det, så lad være med at putte din smag ind over det. Lad dem køre den. De tror på det, de kan sælge det meget bedre end dig. Kør den ud, med mindre selvfølgelig, det ikke er helt... Så det er måske faktisk... det er faktisk et råd smidt ud til chef og ledere til de kreative kommunikationsfolk. Det er, at hvis ikke at du er med undervejs, hvor der er mulighed for at rette det, så vil jeg sige, så måske... Men det er direkte skadeligt eller forkert, eller hvis det er sådan... eller nogle af de her ting. Ja. Ellers så må du tage dit eget ansvar, ikke? Og så sige, okay, så stopper vi den. Jeg har også været med til at stoppe kampagner nogle gange. Der skulle rulles ud i, jeg kan ikke huske, 6 eller 7 lande, hvor vi lige pludselig opdager, at det her, det kan vi ikke. Og så må man ringe til kunden og sige, og så bliver de sure. Ja. Men nu sidder jeg sådan og tænker, om der er nogen af jer, der, jeg kan se, jeg skal huske at tage sidste spørgsmål med os. Det I er, der kigger med, er det her noget, I kan genkende, både måske fra Jonas' perspektiv, det her, hvor man måske kommer til at skyde ned, men måske ikke lige skulle have skudt ned, eller nødvendigvis, altså det er måske for sent at begynde at blande ind i det, eller fra den anden, altså det her med, at der er noget, man virkelig har lagt sit tid, hjerte, blod, tårer og alting noget i, og så derefter får det, altså om Jonas' historie er en individuel, never happened to anybody, ever, before, or since, eller om der er nogen af jer, der som tænker, jo, som modtageren eller afsenderen. Det kunne faktisk være spændende at høre. Og mens I eventuelt skriver, eller ikke skriver, det kan også bare være, at I sidder og lytter med, så vil jeg hoppe videre til det sidste spørgsmål, for det skal vi også nå. Vi har næsten været lidt omkring det, men nu får den lige lov til at have sit eget, den får lige lov til at leve. Hvad er det bedste, du selv kan gøre for at blive kreativ og skabe shut up and take my likes opslag? Du skal være et sted, hvor der er plads til dig. Ja, og når du siger sted, hvad mener du så? Et arbejdssted. Ja. Fordi det er jo ikke alle, der kan lide at... Mener du firma eller fysisk sted i et lokale? Firmasted. Nogle folk omkring dig, der forventer, at du laver det og sætter pris på det, og anerkender styrken i det. Altså, hvad er effektiv kommunikation? Ja. Jamen, det er en samtale, vi har med kunder også, ikke? At sige, hvad vil vi godt have ud af det her? Ja, det var jo ret specielt, det du siger. I måler ikke bare nødvendigvis på, hvor mange får set det, men mere bliver det husket. Derfor det er jo en god samtale at have. Men hvad synes vi er effektivt? Du skal lave noget, som folk de kommer til at tale om bagefter. Folk skal snakke om dig på en måde. Enten på en ny måde eller på en gammel måde. Hvad vil du godt have, den samtale den skal handle om? Det skal man tænke ind i situationen. Så er der også ligesom noget...
ledelsesfolk kan tit godt lide at sige, det her det er strategisk, og det her det er kreativt. Ja. Det her bureau, eller den her, de er dygtige strategiske, men dårligt kreative. Det giver ingen mening at sætte det op sådan, fordi hvis ikke du er dygtig kreativ, så er du ikke dygtig strategisk, så kan du ikke få din strategi igennem og omvendt. Det er samme side af, eller forskellige sider af samme mønt. Jeg kan ikke lide at lave forskel, medmindre det er noget forretningsstrategisk, ja selvfølgelig, men det skal jo også ud og leve på en kreativ måde. Så kreativ strategi, synes jeg, er meget, meget vigtigt, fordi ellers så alle vil vækste mere, alle vil sælge mere, alle vil, det mangler sgu da bare, hvis det er sådan nogle, den slags kapitalisttyper, ikke? Det er jo det handler om, typisk, ikke? Og så tror jeg, man skal øve sig, det er også meget en muskel. Det er mega floskelagtigt sagt, det her. Nej, det er rigtigt. Alle kan bidrage til noget. Alles optik kan bruges til noget i den her sammenhæng. De skal bare have plads til og rum til at udkomme med det og sige, hey, har I tænkt på, at eller jeg har lige oplevet det her, kunne vi ikke og så skal man ikke være så man skal ikke være så bange, og man skal ikke tage sig selv så alvorligt, at andre holder op med det. Selvom at det er det, som de store marketingfirmaer, CITIC eller afdelinger er meget bange for. Det er jo serious business det her, så vi kan ikke ligesom men jeg ved ikke, hvornår sidst seriøst og menneskeligt, det ligesom var hinandens modsætninger. Det mener jeg ikke, det er. Plus også vigtig pointe, kreativt er jo heller ikke sjovt. Vi plejer at sige, altid aldrig kedelig. Vi nægter at være kedelige. Altid aldrig kedelig. Men kedelig, det betyder ikke, at jeg skal hive en kanin op af hatten hver gang. Det er jo ikke, antitesen til kedelig er jo ikke gøjl. Det kan også være interessant, det kan være intelligent, det kan være elegant, det kan være følelsesmæssigt, det kan være nørdet, det kan være alt muligt. Det må bare ikke være kedeligt. Kedeligt i vores branche, det er selvmord, og det er spild af penge. Du er virkelig on fire lige nu. Derfor bureauer, de eksisterer. Nogen skal ligesom opdage dig. Du skal være påfaldende på en eller anden måde, der gør, at de siger, der er noget om det der. Så det er i hvert fald sådan noget, vi snakker meget om hernede. Det bliver sådan backstage-agtigt. Jeg kunne godt have lavet det mere corporate og vist modeller og alt muligt, men jeg tænker ikke, det var det, jeg abonnerede på, den her snak. Nej, jeg sad bare og tænkte, der var flere af de der ting, du sagde, jeg sagtens så kunne taget som et citat, og så hænge op og klister det på en væg, fordi det fungerede egentlig fuldstændig stille, som det var. Jeg har lige været til et LinkedIn, nej ikke LinkedIn, undskyld. Det er fordi, jeg står her. Til Influenced-konferencen i København. Ja, det er rigtigt. Vildt fedt. Men det, der ligesom slog mig der, det var som om, det er en ret ung branche. What? Det er som om, det er gået op for folk, ligesom at det bare er en platform også. Jeg skriver et indlæg om det senere, men det er derfor, jeg har det inde i hovedet. Selv TikToks udsendte sagde, det handler om at være mest kreativ, og hæve et citat fra 60'erne rundt om, at det handler om at være kreativ. Og jeg mener, det er jo det, der er vigtigt, når al hypen er afhypet, når nyhederne ikke er nyheder mere, når AI think pieces er skrevet, så handler det stadigvæk om, det kreative. Når en platform ikke er ny mere, så er det ikke bare nødvendigt at være der, så skal du være kreativ. Så det er jo ligesom det, vi har. Det er det eneste, vi har tilbage. Hvem der så laver det, om det er en AI eller whatever, det kan vi jo snakke om. Vi bruger det sindssygt meget grafisk. Vi bruger det hele tiden. Det er sjovt, og det gør os bedre, men ja. Når du selv skal, jeg ved jo, jeg har svaret på de her spørgsmål en milliard gange omkring det her med opslag, because my game. Men når du selv skal lave opslag, det ved jeg, det er jo ikke noget, du heller bare lige trækker ud i røven. Men der er jo også en kreativ proces i det. Hvad gør du for dig selv der? For at det bliver til noget? Det som var det første, jeg sagde til alle dem, der lytter, de ikke skulle. Jeg slår mig selv oven i hovedet. Jeg er ligesom alle mulige andre. Jeg sidder og tænkt flere gange sidste uge, det er simpelthen så lang tid siden, jeg har lavet noget. Nej.
Jeg er ikke relevant mere. Har jeg nogensinde været det? Den slags, ikke? Kan jeg godt relatere. Jamen, jeg har egentlig historisk skilt mig meget ad fra virksomheden. Og det har egentlig tidligere også været noget, som vi har snakket om, også på direktionsniveau, at måske skulle jeg passe på, hvad jeg sagde, måske skulle jeg... Men det orker jeg ikke, fordi at det der med at bare lave noget content for at lave content, det gider jeg ikke. Det er der heller ikke nogen, der gider at læse. Altså, du går heller ikke hjem om aftenen og siger, skal vi ikke hjem og se noget content på Netflix-skat, eller hvad I siger. Eller hvad I siger, det er jo ikke content, det er jo jeg tror, jeg har skrevet noget om det før også, du vil heller ikke bede en AI om at skrive et kort til din mor, der kommer på hospitalet. Det er heller ikke content. Du bliver nødt til at lave noget, der du går op i og mener og interesserer dig for folk, de ligesom omvendt kan. Der var en, der sagde engang, hvis du gerne vil være interessant, så vær interesseret. Interesser dig. Synes noget om noget. Ha' en mening. Det er også nemmere for mig, kan man sige, det, hvad skal man sige, ledelsesmæssigt privilegie, jeg har i at kunne være ligeglad med, hvad folk de synes, fordi det er mit sted. Det er jo ikke alle, der kan det, og den er jo ikke, hvem skal ligesom slå mig i hovedet med det? Det kan nogle af de andre så sige, det var sgu for meget. Men jeg synes ligesom, altså gad du selv læse det? Hvis nogen skrev det, gad du så selv læse det? Læste engang en bog, hvor der stod, at ham, der havde skrevet den, han havde nok ikke engang læst den, hvis ikke det var ham selv, der havde skrevet den. Altså, det er også hårdt. Og kigge på alt, hvad du laver, og sige, hvorfor skulle nogen overhovedet interessere sig for det her? Hvorfor skulle jeg gide at kigge på det her? Så jeg hører faktisk mere end et værktøj her, hvis jeg sådan lige skal smide den tilbage til dem, der er med. Det er, at når du skal skrive et opslag, og selvfølgelig, det kan godt være, at du sidder og skriver for en firmaside, og det er ikke nødvendigvis firmas produkt, du er interesseret eller vildt passioneret for, men prøv stadigvæk at finde en eller anden vinkel for noget, du interesserer dig for, fordi det ligesom, det avler mere kreativitet. Det gør, at det bliver mere... Er der et overlap for, hvad din målgruppe interesserer dig for, og hvad du interesserer dig for? Eller hvad dit firma interesserer sig for? Hvad er sammenfaldet? Ja. Vi har en masse regler og værktøjer, og siger, at det skal selvfølgelig være troværdigt for dig som afsender. Så skal det være unikt for markedet, og relevant for dem, der læser det. Jeg siger, at man skal selvfølgelig ikke bare skrive, hvad man selv lige synes, hvis man ligesom har et corporate seletøj på, som der er nogen, der ligesom står og trækker i. Man skal skrive noget, der man synes er relevant for, altså, for modtageren. Og så var der noget med i forhold til det her, selvom du selv gør det, ikke at slå sig selv for meget oven i hovedet. Det er meget bedre til. Jeg har også været i gamet i lang tid, ikke? Så. Ja, men bare fordi det kan simpelthen være og svært for den kreative proces. Vi har lige nogle få minutter tilbage, og jeg ved ikke, om der overhovedet er nogen, der kigger med længere. I have no idea. Eller om det er bare dig og mig, og så er det også bare hyggeligt. Det er sgu også hyggeligt nok. Det er også hyggeligt. Og så igen, jeg ved, der er sådan lige en lille smule delay, men hvis der er nogen af jer, der sidder derude, og så tænker, okay, men når jeg skal være kreativ, oplever den her udfordring. Det kan være bare det at få startet, eller det kan også være, jeg synes bare, hvis jeg er rigtig kreativ, så stikker det fuldstændig af. Hvordan kan jeg stoppe det? Eller er der nogen af jer, der sidder, eller bare I synes, jeg skal til at lave et opslag, og jeg synes, det bliver svært, fordi at kreativiteten, så må I gerne spille bolden ind nu her, så har I lige sådan en sidste chance for at tage den på falderæbet. Ja. Og så kan jeg se, der også, altså I flere af jer, der har været rigtig søde til at skrive det her med, jamen, med jeres kreative proces, det er godt nok noget tid tilbage. Hvordan foregår det? Jeg sidder alene med det, skriver Katrine, den kreative proces, og prøver at sortere idéer på mine kollegaer og nærmest ledere, hvilket jo er en ret fed måde, det vil sige, det er før, at det er færdigt. Man skal også ligesom kigge på, hvem er det, der kan sætte en prop i det her? Hvem kan sige nej til det, til Katrine Juhl? Så jo tidligere man kan få dem med i processen, jo bedre. Fordi så, folk de tænker ikke over alle de overvejelser, man har lavet med at lave det. Og nogle gange kan det være svært ligesom at få over bordet. Hvis ikke den sådan helt giver sig selv, så skal man sådan, og man egentlig tror lidt på det, så kan det være mega svært at argumentere for lige den. Så dem, der kan stikke en kæp i hjulet, er ret gode at have med fra starten. Det gør vi i hvert fald med kunder og siger, hvem har vi første møde med, lad os få beslutningstagerne ind. Hvem kan ødelægge det her potentielt? Hvem kan stoppe det? Hvem er det, vi skal have med? Og det er også det, jeg mener med stedet, skal ligesom være til det også. Så man ikke bare ansætter en, som man synes skal bare være en pauseklovn. Fordi det kreative er sindssygt alvorligt.
Det er jo et alvorligt emne, samtidig med det, altså, det er det, der kan flytte noget, ikke? Og det er jo det, der er så mærkeligt, fordi man ser jo, slutresultatet kan være wow, og hold da op og alt sådan noget andet, så man tænker, at det skal være en af koldbøtter, der kommer flyvende ind, der har lavet sådan noget her, og med mindst 5 forskellige mønstre på deres tøj. Det er typerne, der kan det her. Men netop som du siger, det er faktisk en alvorlig disciplin, og det er et værktøj af en anden. Det er ikke bare ud af røven og... Og Lise når faktisk smide noget ind på falderæbet. Hun siger, jeg synes, det er svært at beslutte, hvad det der fælles overlap skal være i forhold til målgruppen. At holde fast i en snæver målgruppe og ikke forsøge at ramme for mange forskellige. Så det er meget det er sådan det strategiske før det kreative, læser jeg det lidt. Er det en bold, du vil gribe? Ja, det vil jeg meget gerne. Ja, det er svært at beslutte, hvad det fælles overlap er. Det er heller ikke noget, man skal finde på. Det er noget, man skal finde ind til. Så tag den viden, I har om målgruppen, som er andet end kvinder mellem 25 og 35, eller mænd mellem 58, der hader sushi-agtigt. Ej, okay, lige den med sushi er meget god. Hvad er det, hvor er det, vi kan være interessante for dem henne? Hvad er overlappet? Fordi hvis du tager i den ene side og lister alle de punkter, temaer, der kunne være spændende for jeres brand, og så i den anden side siger, hvad kan den her målgruppe godt lide? Der må være nogle sammenfald derimellem. Og hvis man lister dem op, kan det være en god måde at finde ud af, hvor kan vi lave overlappet. Hvis nu de synes, verden er kompliceret, eller de ikke kan finde ud af, hvad priserne er i markedet, eller man skal ligesom identificere, hvad er det for en indsigt, vi leder efter her. Og så finde ud af, hvor passer I ind hen der. Og så lave det ligesom til mødestedet. Man siger, vi gør det lettere. Jeg ved ikke lige, hvad det er, men det er rigtig svært. Men I kan også prøve det af. I kan se, hvad responderer folk eller målgruppen bedst på. Og hvis det er eksisterende kunder, så tal med dem. Ring til dem. Ja. Snak med dem. Undskyld, Jonas, men der siger du præcis noget, som jeg faktisk har oplevet er en seriøs udfordring mange. Det er, at man ikke har snakket med den her målgruppe overhovedet. Og ikke har en repræsentant for det, ikke har noget som helst andet. Så det er gætværk. Fordi altså, jeg er fuldstændig enig. De der overlap, de er nemmest at finde, jo mere viden du har om begge sider. Og for det meste, så har vi rigtig meget viden om vores eget produkt, vores eget firma, hvad vi gerne vil og alt sådan noget. Det har vi. Sådan, det skal vi gerne have styr på. Jeg vil spørge kunderne om, hvad synes I egentlig om os? Hvorfor kan I godt lide vores produkter? Hvad er den ene grund til, at vi vender tilbage? Hvorfor tror I godt, at vi arbejder? Alt sådan noget. For jeg tror, de der fælles overlap, altså i en dialog, så finder man det. Ikke nødvendigvis i røret eller over for hinanden, men når man sådan ligesom får lov til at liste det op, og det lige pludselig i stedet for bare, jamen vores målgruppe er kvinder mellem 30 og 45, som går op i boligindretning og har børn. Hvis det er din målgruppe, så har du ikke nogen målgruppe. Nej, præcis. Altså det er sådan, undskyld, fuck is that? Altså, men lige så snart man har, okay, det er det her, det de tænker, det de interesserer sig for, det kan de godt lide, det kan de ikke lide, det er det her, de sidder og skriver til den anden mor om 2:00 om natten, fordi de begge to er oppe. Men jeg forstår det svært. Det er en del af vores arbejde også, det er at finde det der sweet spot. Så I get it. Det er svært. Thomas byder lidt ind. Jeg tror, det lyder ikke så meget som et spørgsmål. Hos mig er der så meget hul igennem, jeg tænker det herop, at der er en god kollega, leder eller kunde, skal hjælpe med at rydde op, og kvalificeret en mejer til mig er en vigtig del af processen. Vi har et slide også, hvor vi siger, jamen, tit, altså strategi og offring. Kreativ strategi og offring. Du skal vælge det, der... Altså, og vi sidder og kigger på hinanden, og kigger på en kunde og siger, det svære her, det bliver at vælge fra. Der er så meget fedt her. Hvad er det fedeste? Hvad resonerer bedst? Hvad har bedst? Så kan man jo teste, eller man kan også bare droppe og teste, og så en gang imellem, så det man laver, det skal man bare svinge sig ud i lysekronen med. Altså. Det byder faktisk lige op til et spørgsmål, Michael han kommer med. Er det ikke sådan, at hvis man skal argumentere alt for meget for et kreativt oplæg, så er det måske for kreativt? Det er rigtig sjovt sagt. Det er vildt sjovt. Vi har også noget, der ligesom sådan hedder noget forklar mig røv. Branchesprog, ikke? Altså hvis du skal stå... Er det en brancheudtryk? Jeg troede, det var et almindeligt udtryk. Nej, det kan godt være. Det er det i hvert fald blevet ned ved os, der hedder det. Ja, lige meget. Det troede jeg har da brugt det. Det skal forklare sig selv. Det skal være selvforklarende. Ja. Hvis du kan installere den følelse, som kunderne vil få i maven, på dem du præsenterer dit
koncept for, så har du vundet. Du skal ikke begynde at forklare, hvorfor det her er en god idé. Det er ringe. Kom til sagen i dine præsentationer. Gå på den bedste, mest nice idé, du har. Vis den. Så ja, det er sådan. Det behøver du ikke argumentere så meget for. Man kan så sige, hvis det her lykkes, så kan man sige, så vil der ske det folk vil tale om os på en ny måde. Men hvis ikke det konceptuelle, det forklarer sig selv umiddelbart, så har du heller ikke en reklame. Altså vil folk ikke fatte, hvad det er. Nej. Medmindre man er så langt væk fra målgruppen, at der er et eller andet udtryk, du ikke forstår. Et gamerudtryk. Eller et eller andet. Altså så er det måske okay, hvis de ikke forstår dem. Så kan du forklare, hvorfor det er en god idé, det her. Målgruppen tænker sådan og sådan. Her har vi cirklen derovre, ligesom Lisa fra før. Og her er vi. Det vi er enige om, det er, sådan her taler vi sammen. Men altså, det skulle de gerne vide. Så det er frygteligt at ende i sådan forklare mig noget. Forklar mig røv. Jeg troede seriøst, at det var men det kan godt være, det er det. Jeg ved det ikke. Men forklar mig røv. Er der andre, der bruger det udtryk? Jeg troede, alle brugte det. Det kan vi jo finde ud af det. Vi er også vi er 7 minutter over tid. Jamen, det er også det. Jeg skal til at runde den af. Så folk de er skrevet. Jeg ved det ikke. Ja, nej, men jeg får også lige en privat besked om, at der er en, der er midt i sin kreative proces med grafisk novelle, mens at hun sidder og ser vores oplæg, og hun føler sig inspireret, så dejligt. Nu har jeg ikke sat navn på, fordi når jeg får dem privat, så sætter jeg ikke navn på. Ja, mor. Nej. Ja, selvfølgelig. Nå, men jeg synes, at vi runder den af. I må jo selvfølgelig altid stadigvæk skrive, altså liven den eksisterer bagefter som en optagelse. Skal han lige selfie den? Jeg bruger det til et opslag senere. Ja, det er ikke selfie, det var også 2. Okay, for jeg vil sige screenshot. Nej, jeg sidder ikke sammen. Hilsen en, der har taget masser af billeder fra en scene, det må tælle som det samme. Nå, men vi får en hurtig tak for god oplevelse med god energi, tips og inspirerende væren. Dejligt. Tak for den, Thomas. Tak til alle jer, der har kigget med. Vi vil runde af, og tak for dig, Jonas. Selv tak. Og I må endelig gerne, Jonas han skal snart have rundet de der, jeg tror det er 9.000 følgere eller sådan et eller andet. Han kæmper bravt for det. Han er den eneste mand, jeg kender, der Jeg kæmper bravt for det i 2 måneder nærmest. Ja. Den eneste, jeg kender, der sådan virkelig går op i det, så giv ham nu et follow, så bliver han glad. Og skriv det fra Nana, så bliver jeg glad. Og eventuelt følg Campfire Co, fordi det er nogle fede... Det er ikke en psykopat masse reklamekøb også. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har set jer gøre det. Det tror jeg faktisk aldrig, jeg har set jer gøre. Det er ene af sådan noget hygge op til jul, og der er garanteret, hvis der ikke allerede er det, og jeg har set det nu, så er der en Halloween-ting snart, og... De cases, vi synes er spændende, og dem vi er stolte af, som vi synes måske folk skulle... Ja, sådan en prestige-ting. I hvert fald, det er en fornøjelse at følge med, det tænker jeg, det kan jeg også andre. Den vil jeg gerne smide videre til andre. Ja. Tak for dig, Jonas. Tak fordi du var med. Selvfølgelig. Og tak til jer, der har kigget med indtil nu. Jeg prøver at trykke end stream, så vi se, hvor længe vi står og vinker her. Så tak for jer, og ha' det godt. Nu skal vi se, der går tid fra jeg trykker.